Som du måske allerede har set her på LinkedIn, så har jeg netop lanceret et helt nyt vækst- og gennembrudsprogram. Og hvad er nu det for noget? Jo, jeg har jo i rigtig mange år hjulpet en masse virksomheder, danske virksomheder, internationale virksomheder, business to consumer og business to business virksomheder. Og jeg har simpelthen haft fornøjelsen af at hjælpe nogle virksomheder til at lave nogle ret vilde resultater, både på top og på bundlinjen. Jeg laver typisk et par projekter om året, hvor jeg går meget dybt ind i en række virksomheder. Og årsagen til det nye program, det er simpelthen fordi de sidste par måneder her, der har jeg fået en række henvendelser fra nogen, der siger, Jesper, kunne du ikke lave et åbent program, hvor vi kan sende vores nye salgsdirektører, eller vores nye marketingdirektører, eller vores nye regionsdirektør, eller hvad søren det kan være, til sådan et program, så de kan få en indføring i det her, hvad er vækstledelse, og hvordan skaber man vækst. Så det program, det har jeg simpelthen lavet, og jeg håber, at du har lyst til at være med. Men lad mig prøve at fortælle lidt mere om selve programmet. Se, noget af det første, vi jo skal kigge lidt på, det er jo, hvem er programmet til? Og programmet har jeg designet til dig, der har enten ansvaret eller delansvaret for virksomhedens vækst. Det kan være, at du har et topledelsesperspektiv, det kan være, at du har et salgsperspektiv, det kan være, at du har et marketingperspektiv, det kan være alle mulige andre perspektiver. Det er også vigtigt, at du simpelthen er en person, der vil skabe nogle reelle gennembrud, og ikke bare nogle marginale forbedringer, fordi det klarer vi jo fint, uden at tage på det her program her. Det er også vigtigt, at du er klar til at tage lederskab for virksomhedens vækst, eller den del af virksomhedens vækst, som du har ansvaret for. Hvad titel har du i dag? Ja, det kan være, du er CEO, det kan være, du er CSO, det kan være, du er CMO, CFO, direktør, ejerleder, salgsdirektør, salgschef. Det kan være, du er købmand for en kæmpe brugsforening. Det kan være alt muligt andet. Det handler bare om, at du simpelthen vil drive væksten op og få det fulde potentiale i virksomheden kapitaliseret. Det kan være, det er dig selv, du tænker skal afsted. Det kan være, det er en af dine kollegaer, og det kan også være, at det er hele ledergruppen, der trænger til en tur. Så det er dig, programmet er til. Hvis vi kigger lidt på udbyttet, altså hvad får du ud af at være med? Jamen altså for det første, så kommer vi til at indlede med at lave en analyse af din virksomheds vækstparathed. Det vil sige, hvor er du klar, hvor er du ikke klar, og hvor er det helt fantastisk. Vi kommer også til at definere en ny vækstambition, der bliver så attraktiv for hele organisationen, at organisationen har lyst til at forpligte sig. Vi kommer til at udvikle en fokuseret vækststrategi for din virksomhed. Vi kommer til at identificere de reelle vækstdrivers, og vi kommer til at fjerne støj omkring alt det, du ikke skal bruge tid på. Og så kommer vi til at etablere en gennembrudskalender med meget få eksplosive initiativer. Og efter forløbet er du i stand til at skabe en organisation, der både kan og vil eksekvere. Og så skal du naturligvis have værktøjerne til at implementere en disciplineret opfølgningsmodel på den performance. Selve forløbet, det er simpelthen 4 moduler, og det er sådan, at det kører over 4 hele dage, over 4 uger, så det er cirka 1 dag per uge i 4 dage her. Vi starter med introduktion til vækstledelse, og det her med at blive vækstparat. På modul 2 handler det rigtig meget om at få etableret den optimale vækstambition og den rigtige vækststrategi. Modul 3 handler om mobilisering af organisationen. Hvordan får du onboardet folk? Hvordan får du med? Og modul nummer 4 handler om eksekvering, altså hvordan sørger vi for, at vi får eksekveret den vækststrategi og den gennembrudskalender, som vi kommer til at lave på modul nummer 2. Selve datoerne for de 4 moduler, dem har du her. Det er den 17. august, det er den 26. august, det er den 31. august, og det er den 7. september. Så det er jo sådan et ret potent forløb, hvor du får en dag med indledningsvis noget inspiration, så arbejder du med din egen virksomhed, og så diskuterer vi det, og så går du hjem og arbejder lidt videre og tester nogle ting, og så ses vi en uge efter og arbejder videre og reflekterer over, hvordan det gik hjemme i din virksomhed.
I alle 4 dage holder vi på det helt sprit nye Rocks Resort, der ligger syd for København, som bare er helt fantastisk, og også gør jo, hvis du kommer, kan man sige, fra Sydsjælland, eller hvis du kommer fra Jylland eller Fyn, så er du fri for hele Københavner-trafikken ind om morgenen. Super lækkert sted, det skal du glæde dig til. Og du kan sige her, ja, hvad er prisen? Det er 18.000 kroner plus moms. Og hvordan tilmelder du dig? Ja, det gør du simpelthen ved at gå ind på min hjemmeside, growth-doctor.com, tryk på den grønne knap, og så er du simpelthen med på det her fantastiske hold. Du har faktisk også mulighed for at trykke på en knap, der hedder, jeg ønsker dialog, og så sætter vi et telefonmøde op eller et Teamsmøde, og så diskuterer vi, om det her det er det rigtige for dig eller ej, fordi du skal jo have lyst til at blive udfordret, og du skal have lyst til at få nogle nye værktøjer. Så jeg håber, du har lyst til at være med på mit helt nye vækst- og gennembrudsprogram. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt til de her 4 dage. Jeg håber, vi ses.